Hej, mit navn er Anders fra Soundstore XL, og jeg står her med et Yamaha PSR F52. Det er et super fint begynder keyboard. Vigtigst af alt har det nogle rigtig fine tangenter fra Yamaha, så der går man i hvert fald ikke ned på kvalitet. Det har selvfølgelig en masse lyde og en masse stilarter, man kan spille til. Der er også indbygget højtalere. Man kan selvfølgelig også sætte hovedtelefoner til. Det kan både køre på batteri, men der medfølger altså også strømforsyning, så du bare kan sætte det til strøm i væggen. Det har duo mode, så man kan spille sammen, og der er også indbygget metronom. Det kommer med nodeholder, og der er faktisk alt, du har brug for at komme i gang med at spille. Hvis ikke du vil have det til at stå på bordet, kan det være en god idé at tilkøbe et keyboardstativ. Det kan stå på alle normale krydsstativer, og man kan også tilslutte en sustainpedal, altså sådan en pedal, der får tonerne til at fortsætte, når man slipper dem. Så der er også rig mulighed for at udvikle sig på det her keyboard, selvom du er helt nybegynder. Så hvis du er på jagt efter et godt, prisbilligt keyboard, som du kan komme i gang med at øve på, og samtidig vil have god kvalitet, så skal du helt sikkert tjekke det her fine F52 ud fra Yamaha.